Okay, i dag planen står på Sofies side, som lidt magisk hold indtil videre, og det er billigt. Der har bedst. Planen er, at vi tager hjem til Markus Janniborg Jansson. Og så, Church bare. Så buser lidt, drikker lidt, og så tager vi hen til Sofieskilde. Så stay tuned. Magisk nok i dag. Hele armen. I dag giver vi hele armen. Fuck, er det TikTok? Men hvornår giver vi ikke hele armen? Det er spørgsmålet. Det er det, du er snart, ja. Folk siger, giver hele armen til hver kilo. Kan du ikke sætte 6 liter? 6 liter i hånden. 6 og vodka. Oj. Jo, det er det. Glas klar. Du har den også. Den skal brages op. Kom. Oj! Kiss mommy, kiss mommy, kiss mommy. Champions League? Man har vundet Champions League. Yakun, Champions League i Yakun. Ej, prøv at se, ordentligt. Marke, du får sgu en oversigt. Og det bare ikke have 200 km. Så er det bedst. Okay, det er trippelbong med 3 sommersbyg, det her. Ej! Ikke noget, der bliver sådan en højvældig til i dag. Så er det søndermødskid. Ja. Jeg kan ikke stå og se det. Jeg drak ikke i går, så skal jeg hele armen. Fuck for det. Så igen, så er det ikke noget. Det er 3. Kom nu. Hallo. 3, 2, 1. Okay. Hvad har du at sige? I kan ikke begge to, efter I har drukket, så stiller jeg begge to bare sådan her. Der er 3 i bjerg. Okay, vi var nødt til at run it back. Run it back. Det der drev min person. Jeg skal på ferie i morgen, jeg vil på den anden. Jeg skal på ferie i morgen, jeg vil på den anden. Jeg har drukket begge, Jeg har stået her. Og han har ikke haft den lidt i munden, han har haft den godt i munden. Jeg er suget til. Marrakesh. Ej, hallo, tøser, I skal lige væk. Nana, kom herover. Du skal lige holde den imens. Du skal lige holde den. Du skal holde den. Nana, hold bongen. Du skal også lige give krav og sige hej og sådan noget. Nej, du kan holde bongen først. Du holder den dårligt. Hold den helt op. Forbo. Jeg kan ikke holde. Nana, du skal også lige... Nana, du skal også lige holde den hernede, Nana. Du skal lige holde den hernede. Nana! Op med det! 3, 2, 1! Han tager føring her, men... Marke... Hvad har vi at sige, Marke? Okay, Rod lige taget en taktisk. Man har taget en hel rulle. Og Pans og Vong, de tager en bong mod hinanden. Bror, magiske scener lige nu. Hvad er der i det her lort? Er der øl i? Hvor meget ved vi på, der kommer noget op bagefter? Okay. Okay, nej, jeg bedder. Jeg bedre. 0 her. Ja, hold nu kæft, putter. Jeg mangler putter med. Også der. Må jeg lige komme til at bedre? Jeg tror ikke, må jeg lige sige noget til blokken? Ja. Han går i uge. Jeg tror, der kommer noget ud her. Skal han knippes? Skal han knippe? Hallo, hvem er det, der har det dårligt her? Lad lige være med at stoppe med. Okay. Spær mod Happes. Klar eller hvad? Men jeg skal have en bedre vinkel, Jeg tror ikke, det er lige Kan du tage kameraet? Hvor skal både, altså... Okay, der røg lidt. Du skulle have sagt det lang tid før. Klar eller hvad? Du skulle have sagt det lang tid før. Jeg når ikke noget Okay, 3, 2, 1, nu! Så det er før, at du kommer med papir. Samtidig. Ja, det er samtidig. Se på kameraet. Vi er nødt til at få replay. Okay guys, vi smager en drik. Jeg har lige taget en kamp med Vong, og jeg tabte, nej, Bert, men jeg tabte ham bare
Guys, skriv noget i kommentaren, om jeg vandt eller tabte. Det finder vi af. Men kom ind. Kom. Oj. Hey. Ligger movie. Fronter Christo, den er homo. Ja, tak. Hvad så? Alma skal være på vloggen. Ja, tak, Alma. Ui, action. Den er inde, boys, den er inde. Og Dennis, det er magisk lige at stable på benene i dag. Det er et magisk lige at stable på benene i dag. Har det taget lang tid? Lynhurtigt. Dennis og mand. Jeg hører på Day, han skal op i morgen. Det skal han. Magisk, så har du noget at sige? Jeg har intet at sige. Kilder er godt i gang. Kilder, han er så fucking god. Ja, tak. Hej, vlog. Kom med det. Vælg, jeg tager lige 05. Sådan der. Kom med den. Kom med den i. Jeg kan ikke. Hvor er jeg tør ikke. Er du spændt eller hvad, mand? Fyr den på vloggen. Kom med den. Så må jeg brække. Ja. Bræk den og træk den, ikke? Kom med den. Hey! Nej, okay, jeg går ret. Jeg lader den. Okay, du lader den nu. Kom med den. Hey! Hey! Det var det næsten, det var det. Godtager vi det. Ja, vi godtager den. Skal vi tage den igen? Ja, tag en til så. Så tag en til for den. Kom med den. Fuck, man. Hallo, er det okay, Bongo? Ja, jeg har det fint. Er det på video? Ja, det er på video, det der. Jeg forstår ikke, hvad der skete der. Vi rammer den nu, for satan. Prøv guys, I ved ikke, hvad der skete. I ved seriøst ikke, hvad der skete her. Altså, prøv med at komme ud af det her net. I forstår det ikke, den er vinkel. Ej. Jeg fik direkte i træet, mand. Vi skal tage en bong på den der. Chefen er nede, guys. Chefen er nede. Hugen, bror, tag lige hugen op. Jeg tror, jeg slog ryggen. Ej, er du... Ej, du... Du må se bagpå. Hvad fuck sker der? Skal vi se? Ja, guys, vi stopper nu. Det er fandme... Vi tager lige en pause. Hvad sker der, chef? Maxwin. Man vinder fucking Maxwin til gildet. Come on. Hvad er det, der sker, mand? Retro Sweets. Skud til Retro Sweets. Retro Sweets. Magiske sager, mand. Status er, vi står til 4 skilde. Vi er godt tæske lige nu. Vi tager brillerne på. Og status er, klokken er hvad? 12 eller sådan noget. Hvad er klokken? Klokken er... Brasilien, hvad er klokken? Brasil. Ja, fuck det der. Tag den tilbage på mig. Status er klokken 12 lige nu. Bror, vi er godt tæske, vi hygger os. Der har været magisk aften indtil videre. Og... Zero på den. Det der gider jeg ikke have med i bloggen, fordi... Bloggen? Kort det ud. Vi får masser. Så start nu i dag. Start nu. Skal jeg tage den om? Ja, tag noget. Kom, cut igen. Okay. Status er, vi står til Sofie og... Skal hun bandes? Rodrik. Vi tager lige helt om. Jeg prøver at bande hende, fordi Jamen, jeg siger... hun troller kameramanden. Jeg kan ikke, altså... Rolig nu, Philip Johansen, ikke? Ej, hallo. Philip Stollegård. Vi står til Sofie og Tilde Skildbrug. Vi er godt tæske, klokken er 12. Spanien har lige vundet. Kom nu lidt, Spanien. Kom nu lidt, Spanien. Det er bedre end Argentina. Ja, det er bedre. Det var lidt Jeg hæver ikke på nogen af dem, men det er bedre end Argentina. Ja, det var lidt pisse eller kolera. Det var det. Det er det, 100%. Men jeg kan sgu bedst lide kolera. Der er masser af damer her, der er masser af drenge. Men Masser af drenge? det cutter ud. Masser af drenge?
masser af biler. Du er fucking... Hvad? Øj, der er pund her, der er pund her, der er pund her. Nej, jeg har kameraet. Hun smider vlokken. Er du dum? Hun tager tænderne. Hvad er der så? Philip, Hvorfor du er jeg er fake? fucking fake. Hvorfor? Det kan jeg ikke sige her på camera, but off camera... Okay, nej, så lad mig lige. Så sluk i videoen. Okay, forfra. Det lyner. Og jeg tror, det er et tegn. Fordi i aften, ikke, der er masser af damer, mens... Nej, det er ikke et tegn, faktisk. Det er ikke et tegn, faktisk. Fordi Sofie siger, alle dem der, de har mig kærester. Alle har kærester. Jeg har ikke sagt. Kærester? Altså, jeg er single. Mine er single. Philip. Prøv hvad er det for noget jappefyr lige nu? Spanien vandt VM. Ja tak, Brasil vandt. Brasilien tabte. Brasil vinder i aften. Bam. Vi står med Nyby her. Yes, Vil der du var- introducere dig selv? Mit navn er Nyby, bedre kendt som Skilby, når jeg er stiv. Håber øjnene sidder godt. Jeg er klar på nogle spørgsmål. Okay. Nyby, folk klassificerer dig som den bedste drikker i klassen. Er det noget, du står ved? Jeg vil sige, at nu er jeg på min 6. dag i streg, hvor jeg er helt væk. Har endt med at sove på toilettet 4 gange hjemme hos mig selv. Ud af de der 6 dage, fordi jeg har været helt væk. Så jeg synes egentlig selv, at jeg har gjort det meget flot. Er du bedre end Rod? Spørger folk. Jeg synes, det er meget smagsag, fordi jeg føler, at hvis man ser det, ikke, så ligesom han er en Mads P, ikke? Han er en sprintrytter. Han flyver afsted, og så vinder han de der, ikke? Men jeg er mere en bjergetaperrytter, ikke? Ja. Det er ikke så En Vingegaard eller sådan noget, ikke? Han starter måske lidt langsomt og sådan noget. Han får en sviner eller to for hvor drikker langsomt, ikke? Men når klokken er 5, hvem er så stadig tilbage? Det er ham her. Og hvem drikker stadig klokken 5? Det er ham her, ikke? Så sådan, jeg vil mene, at jeg er der, når det gælder. Ja. Jamen,